der ud, når vi står nede og smører mad. Og så kigger agter ud. Udsigten. Altså samtidig så blev den lige forkortet med en bølge. Det er det, der hedder en bølgelængde. Vi har Hasle Marina liggende derinde. Ja, vi har nogle vindmøller derinde. Og så ellers så har vi kysten opad der. Nu får vi en råpind i vejen. Oh. Så forsvandt kysten. Der var den igen. Hasle Marina. Hotel Herold og siloen. Og så ellers så nyder vi bare sejlturen. Ooh!